Hej og velkommen her på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis crew. Ja, jeg er hjemme til min far, som I nok allerede ved, har jeg allerede lavet juleklænderne. Og det er en god ting. Vi har den 16. december. Og jeg har lavet to julekalender med min far. Både torsdag og fredag. Ja, det er noget der. Og det har været hyggeligt. Og jeg har lavet julekalender, som jeg har set, for dem lægger jeg op, hvis jeg gider og har lyst. Hver dag. Og jeg har taget film med. Jeg har taget James Bond med. Som I godt kan se, som I har noget at se. Jeg er nået til Dr. No, og nu skal man gang til Russia with Love. Jeg har hele boksen med her, hvis man ser dem alle sammen. Jeg tror ikke, jeg når. Men det er fordi, jeg ikke har set den helt nye James Bond, eller den seneste James Bond med Daniel Craig. Så tænker jeg, nu vil jeg lige se dem alle sammen. Ja. Og så sidder jeg og gamer lidt på min Switch. Vi ser, hvad jeg spiller. Jeg spiller noget, der hedder Mario og Rabbids Kingdom Battle. Og det spiller jeg lige for tiden, og jeg spiller også, I kan ikke se det, for der er så meget lys, men jeg spiller også Animal Crossing New Horizon. Så det er rigtig hyggeligt. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Det kan være, at jeg laver en lille mukbang video med nudler igen med kylling. For jeg har rester, så jeg tænker, jeg skal lave en mukbang. Så hvis I har set den der med, jeg har lavet med det andet mad med ribbensteg og nudler, så jeg tænkt mig at gøre det igen. Min store ønske, eller min store favorit af mukbangs, det er faktisk den med carbonara, så den jeg vælger igen. Og min far, han griner til et eller andet. Så er jeg også hjemme og hentet en pakke til en af min kærestes svoger, eller svigerinde hedder det, jeg tror nok. Hun hedder Regitze, og der har været nogle problemer med det. Så jeg skulle købe pakke gaven en gang til. Jeg fik heldigvis pengene til retur, så jeg kunne købe den igen. Ellers så ved jeg ikke, hvad jeg skal se film. Det kan godt være, at I får lov til at se lidt det, jeg ser. Russia with Love med James Bond. Og så ser min far noget vietnamesisk, men det herinde, det høres. Han har sådan en her. Skulle den ikke være en sovevær, så han kan høre det? Jeg går ikke og afleverer den, så han kan høre det. Jeg gider ikke høre på det der. Og det er jo hans hjem, så... Så jeg synes, det er fredag. Klokken er 16:56. Og ja, så lad os gå i gang med at lave mine videoblogs med far og søn. Han ligger inde i sengen, så han har tøj på, så... Hygger du dig, far? Nej, jeg ved det godt, Jeg kan ikke vise dig. Ser du noget vietnamesisk? Det er godt. Nu er godt, du hygger dig. Ja, folkens, så laver jeg live på TikTok, og det er rigtig hyggeligt. Nogen spørger lidt, er det uldhat, du har på? Nej, jeg tror, det er 70% bomuldshat. Og 30% af et eller andet, det skal lige ind og se, det spørger jeg lige om. Jeg skal lige være hen. 70% polyester og 30% uld. Okay, jeg tog fejl. Men ja, der er 30% uld. Og så er der nogen, der spørger, hvor bamsen. Ja, det er jo så en bamse, jeg laver buetaling til. Godt, jeg ikke siger noget, for så bliver hun bare sur. Stop! Ja. Men jeg laver live på TikTok, og det er rigtig, rigtig hyggeligt, I kan se her. Ja, I kan godt se det. Det er bare sådan lidt midlertidigt, men de hygger sig. Og jeg hygger mig. Jeg har lige været færdig med at... det er den vej. Jeg har været færdig med at se James Bond
Russia with Love, fordi jeg laver en lille 007 maraton. Og fordi jeg ikke har set den helt nye, eller seneste nye af James Bond med Daniel Craig endnu. Skål. Godmorgen. Så det er lørdag, og jeg får morgenmad. Det er med uden de fine pynt på, og som man kan godt se, det er mig, der har lavet min morgenmad i dag. Og så får jeg en kop kaffe med sukker og bælgik. I går lavede jeg mukbang. Ja, min kamera gik død, så jeg måtte fortsætte på telefonen. Som man nok se, så jeg laver noget morgenmad. Og noget kaffe. Og vi skal nok i Bilka i dag, eller Storcenter, og kigge på sko til min far. Og det bliver hyggeligt. Så. Jeg har set James Bond i går jo, og det var hyggeligt. Ja, lige nu, jeg tror min far er ude at handle. Jeg synes, han er altid ude at handle hver dag. Og jeg træner med, at jeg skal spille lidt Switch i dag, og slappe i dag, og hygge med far. Ja, så skal vi op i Storcenteret igen. Mig og far. Vi skal måske også en tur i Bilka, det ved jeg ikke. Og vi er først til ved robotten Niels. Ja, og min far tror altid, at det var mig, der byggede den der røde robot derhenne. Ja. Ja, det var helt sjovt. Han nævner det hver gang, vi går forbi her. Så, ja. Og vi har den 17. december i dag. Og jeg har ikke fået noget at lave julekalender. Jeg har heller ikke fået noget at se Tinka. Eller julehjertets hemmelighed. Hvis jeg kan nå det i dag, så skal jeg se den. Ellers så ryger jeg rigtig bagud med julekalenderen. For jeg regner med, at stjernen har set dem. Så... Ja, det er... Jo, jeg tror, det kan være frugt. Jo. Jeg ved det ikke. Jo, det står ved Billy, så er det brugt, jo. Ja. Ja. Nå, vi skal op i centret, som jeg sagde. Så lad os gå ind i varmen. Så er vi kommet ind i Storcenteret. Vi var lige en tur i Matas. Og nu skal vi over til Elgiganten og lige shoppe og kigge lidt. Bare, han falder lidt bagud her, men han er her. Og den er da fin. Hvad får I penge for? Jeg tror prisen sidder... Den lille ene. Ja, det er... Cirka 2.000 til 1.000. Det er lidt stående. Ja, men... Jeg ved ikke, måske... Den vil samle ikke nu. Man fortjener. Der er ikke nogen priser. Mærkeligt. Men jeg tror nogle par tusinder, far. Prøv at se her. De er næsten samme størrelse. Og her... Cirka. Ja. Ej, det er nok. Det er ikke en bolig. Ja, nå, ja. Det er ikke en ja. Nå, skal vi videre? Så går vi over i Elgiganten i Koffer. Jeg går i PR måske. Måske.
Han hedder Martin. Hvem er det? Hvem kan det? Han den gang han er fra det skoer ved her fældange der ved hjemme. Nej. Han hedder Martin. Martin Lund. Ja, nej, Martin Jørgensen. Fyn. Jørgen. Ikke Fyn, nej. Så. Ja, der er mange Martin derude. Ja, der er rigtig mange Martiner. Vi går over vejen her. Så fik jeg lige købt et Pokémon-spil, Pokémon Legend Arceus. Og nu skal vi over til skobutik og finde noget Nike til min far, ikke far? Noget sko, ikke? Ja. Så min far er i gang med at få sko på, så han skal have købt nogen. Hvad vil det ikke mærkerne? Det er Puma. Ja, det er gode. Og han skal have sådan nogle her, de ser altså ret fede ud. Der er guldstriber på og de er da rigtig fede. Og han skal have 38, det er jo nærmest en slutning af en børnestørrelse. Ja. Så kan du få på, far? Ej, han er Wonder Woman strømmer på. Wow, ja, hun er også en hottie. Så passer det fint? De generer ikke eller noget? Jeg kan ikke genere det. Det der, det er Adidas. Adidas? Ja. Jeg kan bedre lide dem der, du har på nu. Jo. Ja, det er godt nok. Ja. Det er dårligt. Ja. Går du ordentligt? Mm. Det var godt. Det er nemlig at holde. Jo, det er sådan nogle... jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Så. Så sidder vi på mango og spiser, og vi har valgt buffet. Vi har valgt to mellem colaer. Og det er jeg rigtig... Jeg tror, det er 2 år siden, jeg sidst har været herinde og spise. Sidst var jeg inde og spise som en... med stjernen, tror jeg. Eller så var det min far. Så lad os dykke ned i det. Så kan vi gå i gang med at spise. Og er sulten, far? Er sulten? Mm. Det er godt. Smil! Og det er sushi tid. Så er det blevet søndag, og ja, jeg skal have noget god mad, og denne gang er det min far, der har lavet det. I dag skal jeg også i julekalender tænke, og julekalenderens hemmelighed, jeg har ikke fået noget at se dem alle sammen. Jeg har fået set én, jeg tænker, det er den 16. december, tror jeg det var. Og jeg skal nu have set dem alle, inden at jeg skal hjem til kæresten i morgen, efter jeg skal til biografen og se, Julemandens datter 3, sammen med min bikehold. Det bliver så hyggeligt. Så nu får jeg lige et godt billede af min mad. Der. Jeg får også en kage. Også en roulade. Det er godt. Og så får jeg kaffe. Og så købte jeg også Pokémon. Af min fars... fødselspenge, eller ikke fars fødselspenge, mine penge fra min fars gave, som endelig jeg brugte på. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle købe, så jeg købte bare den her. Så velbekomme til mig, og sikkert også til dig, hvis I også spiser her til morges. Så, nu tænker jeg, vil lave også... hvor jeg har fået af adventsgaver af mine svigerforældre. Og det ser jeg frem til. Jeg var ved at åbne, hvor jeg tænkte, ej, nu venter jeg lige lidt. Og jeg kan se, det er noget... jeg ved faktisk ikke, bolcher eller hvad det er. Kakao! Med karamel! Og havsalt! Det passer godt til min skumfidus, så jeg også fik... var det første, eller var det anden advent, jeg fik det? Jeg tror, det var anden advent. Så, yes, jeg tror, jeg var herinde nu. Jeg blev helt glad. Og ja, tak for mine svigerforældre for at give mig det. Så, ja, jeg ser James Bond. Jeg tror, jeg ser den, der hedder...
hedder nu. Det kan jeg ikke huske. Jeg kan ikke lige huske det. Så vi ses igen. Og det er sådan, at jeg skal tidligt op i morgen. Og skal på arbejde, og så skal jeg til mandagsspinning, eller mandagsbike. Vi skal ikke ud og træne, vi skal faktisk i biografen. Jeg tror, jeg har sagt det før, og se Julemandens Datter 3, som er anden gang, jeg har set den. Jeg synes, den var hyggelig. Men ikke en, jeg havde lyst til at se to gange, men nu gør jeg for fællesskabets skyld, og vi har fået penge til at gøre sådan ting. Og vi har fået penge til KID-fonden og sådan ting. Så ja, ja. Hvad skal jeg sige med? Så er det blevet mandag i dag, og jeg skal spise på Carl's Junior, fordi jeg skal også ind i biografen og se Julemandens Datter, som jeg havde sikkert fortalt. Og det bliver rigtig hyggeligt. Og jeg har bestilt en bacon trøffel menu. Den er helt ny. Og jeg sidder jo herinde på Carl's Junior og får god mad. Så kom min mad. Det ser rigtig lækker ud. Fritterne og colaen. Så ja, lad os dykke ind i det. Det var lækkert derinde, og nu skal vi i biografen og se Julemandens Datter. Og det bliver spændende. Det er sammen med mit bikehold, som jeg går til spænding med hver mandag. Og ja, det er... Og vi har fået at vide, at vi skulle huske at tage nissehue med. Så ja, så blev jeg nødt til at tage nissehue på. Som I godt kan se. Og ja, jeg tror, jeg vil gå derhen med det samme. Der er næsten en time til, jeg skal afsted. Eller derind. Så det kan godt være, at jeg lige går rundt og kigger lidt. Og laver lidt forskellige ting. Jeg har tænkt mig at kigge ind på Cool Shop Kids. Fordi jeg er stor fan af figurer og alt det der. Så ja, lad os gøre det. Jeg overvejer at købe de her puslespil, der er lavet ud af træ. Jeg synes, de er rigtig, rigtig fede. Og ja. Og også en med Titanic. Hvordan de har lavet det på. De har lavet det med sådan nogle specielle puslespil, hvor det ligner en kiste eller... En søstjerne eller en pingvin. Det er godt nok fedt. Det kan godt være vores næste projekt, mig og stjernen. Eller den med 900 brækker. Af min arm, siger jeg bare. Det er med Disney. Man kan jo også vælge at købe en af de her popfigurer. Men hvad skal man vælge? Der findes så mange forskellige. Ej, det synes det er svært. Jeg har valgt, at de skulle være de her gaver. En lille sød lille gave til stjernen. Det tror jeg, hun bliver rigtig glad for. Så lad os komme videre. Der er man i biocenter, og vi skal ind og se den her Julemandens Datter 3, som er, jeg har set en gang. Det er min anden gang. Og jeg har lige mødt vores bike-træner og min kammerat, som er med i spænding. Og vi er rigtig tidligt på den. Der er en hel time til, en halv time til, vi skal ind eller have sodavand. Så ja, det kan godt gå lidt tid. Og det næste, jeg regner med, jeg skal ind og se, det er Avatar. Jeg hørte, den skulle være langt rigtig god forhold til etteren. Så sker lidt mere. Så jeg håber, jeg når at komme ind og se den inden, at ja, jeg skal ind og holde jul og nytår eller der. Så tror jeg ikke, jeg vil filme mere. Så ja, så vil jeg nok sige, at hvordan handlingen er, som jeg faktisk ved. Men det er godt at se den to gange, så man får et lille ekstra indblik af filmen. Så hej. Så er man i biografen og får et popcorn med sour cream og en... en Fanta med fersken smag. Og det er rigtig hyggeligt. Så jeg glæder mig til at se. Du skal bare gå helt ned. Filmen har set den anden gang, så det glæder mig til at se igen. Skal du lige passe på her? Lad være med at lave samme nummer.